Bruger du dine øjne rigtigt, når du læser? Hej, mit navn er Anja Thybo, og jeg er coach og underviser, og har specialiseret mig i læse- og læringsstrategier til alle, der gerne vil nyde livet og holde op med at spilde tiden. I denne her video, der vil jeg vise dig, hvordan du bliver en hurtigere læser, så du holder op med at spilde tiden, som sagt, og kommer hurtigt igennem stoffet. Og det handler om dine øjne i denne her lille video. De fleste af os har lært at klappe os igennem tekster. Vi læser ord for ord for ord, og det er meget tydeligt at se for mig, som de sidste 7 år har undervist i hurtiglæsning. Det ses på øjenbevægelserne. Øjnene står simpelthen og hakker sådan her, når man læser ord for ord for ord. Og det betyder, at hvis du forestiller dig, at det her det er en linje med ord, så er der lige så mange stop, som der er ord. Illustreret på den her måde. Nu siger man generelt, at den hurtige læser har få stop på en linje, og den langsomme læser har mange stop på en linje. Så hvis du gerne vil være hurtigere til at læse, så skal du gå fra at være ord for ord læser, til at blive det, vi kalder helhedslæser. En helhedslæser tager 3-4 ord ind ad gangen med sit øje, og det betyder selvfølgelig, at der vil komme færre stop på en linje som denne her. Årsagen til, at det overhovedet kan lade sig gøre, det er, fordi vi rent fysiologisk er udstyret med nogle øjne, der har et centralt synsfelt, som vi bruger, når vi fikserer på noget. Når jeg kigger på dig nu, så bruger jeg mit centrale synsfelt, men jeg kan stadigvæk godt ud af periferien se, hvad der foregår ude i omgivelserne her i rummet. Øjet er designet sådan, så det har 6 små muskler. Der sidder 2 i denne her side, og så sidder der selvfølgelig også nogle rundt om øjet. Og det er de her muskler, vi skal have fat i, hvis vi skal have gang i det perifere synsfelt, som er det, du skal bruge for at blive helhedslæser. Det perifere synsfelt er en 3-4 cm i forbindelse med læsning. Og hos de fleste af os er de her øjenmuskler ret stive, for vi bruger øjnene meget til at kigge op og ned. Vi kigger på en skærm, vi kigger på papir. Men musklerne i de yderste øjenkroge herinde kan godt trænes. Og det er ikke anderledes end al mulig andet muskeltræning. Du skal forestille dig, at de her øjenmuskler fungerer som elastikker. Så når vi træner dem, så spænder vi elastikken ud, og så slapper vi den af igen. Vi spænder den og slapper af igen. Og det er altså det, du kan gøre, hvis du skal blive helhedslæser. Måden vi gør det på er med øjenøvelser, som jeg vil præsentere dig for i en anden lille video. Men bare vid, at et af de vigtigste principper til at blive hurtig læser, det er altså at tage flere ord ind ad gangen. Og rent fysiologisk kan du det godt. Det er heroppe forhindringerne ofte sidder. Men det kan vi heldigvis gøre noget ved sammen, og jeg håber, vi ses igen i en anden lille video.